Jeg tror sgu bare, at den optager lige meget hvad. Jeg tror ikke, der er noget zoom her løjse på. Så. Så vær så artig, Tup. Så kan du lige optage far her med. Dags i skuret alle sammen. Det er fars nye hjemmelavede hula-hop-ring. Kan I godt se den? Ja, de kan godt se den. Ja, men det er godt så. Og med lavet af, det kan jeg sgu ikke engang huske. Og så lige med noget tape rundt om, sort og grønt her, ikke? Så nu har jeg jo øvet mig en lille bitte smule her, så nu kan jeg bare her finde nogenlunde ud af det, ikke? Så vi prøver lige. Ready, set, go! Yes! Ja, vi prøver lige igen, ikke? Det er først, så jeg har det lige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Men det er også, fordi der er kamera på, altså. Det er jo ikke sådan. Så har vi den hjemme her. Hvad siger I så? Og jeg har stået sådan 5-10 minutter, den ene gang. 5 minutter, ikke? Noget af den stil der. Og den virker. Og jeg har selv lavet den. Og det her, det kommer til at se totalt fucked up ud, når jeg engang er blevet bedre til. Jeg kan også dreje lidt her, sådan en lille smule. Sådan der. Hvad siger du så, hva'? Ser godt ud på kagen? Det ser okay ud, men du må godt dreje dig lidt mere. Lidt mere. Ja, fordi det er... Ja. Ja. Okay. Og så ser vi, kan... Ups, så kører vi den lige den anden vej her. Yeah. Så presser vi til højre og venstre her. Så er der sur og lige op her. Ja. Så det minder mig om dengang, ja. Kasper han optog dengang, jeg chippede der, ikke? Og jeg tror ikke engang, jeg tager 25 chippninger, og så er det bare hårdt, er det. Og så ser man da. Og det er så sjovt at se, hvor dårligt man har været. Og så se tilbage på, hvor svært det egentlig var, så lige nu, så kan man sgu bare, ikke? Altså, så jeg skal jo lære en masse tricks her, ikke? Og det kommer så lige om på måneder der, når jeg engang har øvet mig lidt og blevet god til det, så skal tricksene jo til at komme, ikke? Og han kan, og så tager vi en læg. Nok nemmere at dreje, nemmere.